Første, den er lidt lakrids, så jeg håber, I er med mig. Okay, hvis man ikke er særlig god til at onanere, skal man så lade være med at gokke sig selv i hovedet? Jeg hedder Danny Fobian, vi har taget hul på tirsdag den 14. dag her i maj måned, og nu har jeg fornøjelsen af at byde velkommen til en af finalisterne, en af Fyns, ifølge afgørelsens sjoveste mænd. Velkommen til komiker Jonas Bamdek. Velkommen i studiet. Ja, tak skal du have, Danny, og sikkert en præsentation. Det er jo helt vildt. Der var så mange meldt til fra starten. Nu er I helt nede i finaleniveau. Det handler om Fynsmesterskaberne i stand-up. Der er finalen nu her på søndag inde i Storm, så det er noget med, der er så populært, så de har været nødt til at tage ekstra plads af brug. Hvordan er det der forløb fra at tænke, jeg melder mig sgu til så at stå i finalen? Jamen, det er jo helt overrumplende fantastisk, må jeg sige. Altså, det er virkelig fedt. Det er et stærkt hold, så jeg kommer til at give dem kamp til stregen. Det er helt sikkert. Men det her med, altså, der er jo mange nok, der render under, og synes, de er lidt sjovere for at vide, at venner og kolleger, du kunne da godt et eller andet. Hvad vil du sige til dem? Altså, skal man bare kaste ud i det værste ske, man ikke går videre, eller skal man lige vente, til man har et vist niveau? Altså, der er nogle krav i forhold til, når man melder sig til mesterskaber generelt. Både DM og DM er jo så ikke, findes ikke rigtig endnu, men så har vi lavet noget her på Fyn, FM, Fynsmesterne. Men der er nogle krav, nogle kriterier, man simpelthen skal opfylde for at kunne melde sig til. Så vil jeg helt klart anbefale, at man får lavet noget grundmateriale, som man bliver ved med at lave, så det bare sidder på ryggraden, og så bliver bedre og bedre, og finpudser det, og gør det mere skarpt, og så kan man give sig i kast med sådan nogle ting der, helt sikkert. Er det lidt ligesom, at det ikke er verdens bedste tennisspiller, men i tennis, du ved, man har nogle grundslag. Altså, man har nogle grundslag, så hvis man kan godt med dem, så er der noget at bygge ovenpå, og hvis det går ikke af, kan man bare gå tilbage til grundslagene. Lidt det samme med, at der skal være en base og en affyringsrampe. Ja, altså nu har jeg heller aldrig spillet tennis, men det der er en god terminologi eller sammenligning, vil jeg sige. Så jo, altså en god slag, og så på et eller andet tidspunkt, så jabber man den ned over på den anden tid. Ja. Præcis også. Vi skal lige om lidt tale om en lokal sydfynsk mulighed for at opleve comedy. Det er jo Eventfabrikken i Frederiksgade, der er åbnet op for masser af comedy. Og vi skal lige vende, fordi der var en, der ikke var på plakaten sidst, som alligevel kom på scenen som komiker. Jeg havde ikke selv fornøjelsen af at være med, men da jeg hørte om det dagen efter, var jeg sådan, hvad? Og jeg måtte faktisk ringe til ham og sige, er du sikker? Hør, hvorfor LOC endte med at være på scenen til en comedyaften i det sydfynske her om et øjeblik. Og så skal vi jo også lige, vi har jo sådan en tradition med at slutte af på en dad joke. Ja, det er rigtig nok. Ringer nu med klokken? Den første, den er lidt lakrids, så jeg håber, I er med mig. Okay, hvis man ikke er særlig god til at onanere, skal man så lade være med at gokke sig selv i hovedet? Ved du, hvorfor skoene var glade for at være et par? Nej. De var soulmates. Du ved allerede. Hele Sydfyns Radio. Her til morgen er der hyggelig besøg i studiet. Det er komikeren Jonas Bamdek, der har kvalificeret sig til finalen til Fyns bedste stand-up. Var det flot gået. Tillykke med det. Altså. Tak. Du bare sig det mere og mere. Det er dejligt. You like it. Ja. Det er på næste onsdag, at der er mulighed for at komme til stand-up i... Du ser så spørgende ud. Ja, det er rigtig nok... Jeg var bange for, at man sagde noget forkert. Nej, det er her den 22. maj. Præcis, og det er på Eventfabrikken, det som nogen måske vil kende tidligere som Den Blågård, at der bliver gang i den. Og det er jo altså en open mic-aften, det vender vi tilbage til. Ja. Fordi for en to års tid siden, den 1. maj, der havde I jo også et program. Og noget af det, der er det spændende ved det setup, I har, det er det der med, at man ved aldrig rigtigt, hvad der sker. Hvis jeg kunne gætte på hvem som helst, altså hvem kom på scenen, så havde jeg aldrig nogensinde kommet på at sige, jeg tror en af standarderne bliver LOC. Ja, det er jo det, ikke også? Altså, det er jo, men det er det koncept, vi kommer til at køre, det er, at man ved aldrig, både på vores open mics, man ved aldrig, hvad for nogle komikere, der kommer, det kan være kendte, det kan være ikke kendte. og det samme med vores klubaftener, som er det, vi kalder comedy på fabrikken, nede på Eventfabrikken. Altså, men hvordan ender LOC på jeres stand-up-scene? Altså ikke som rapper, men som komiker? Jamen altså, det er jo bare, hvad kan man sige, nu er det et samarbejde med Per Sodemann, at han fik hele holdet, Mohammed Habane og Rasmus Olsen, ned til Svendborg. Og så er det jo egentlig bare, at der sker nogle uforudsete ting, og lige pludselig så stod LOC på scenen dernede.
Så fedt. Altså, jeg hørte om det, og tænkte, folk må have taget, for det må en, der ligner ham. Selvfølgelig er LOC, der ikke nede og lave stand-up i Frederiksgade en onsdag aften, men det var han. Det er han, og han er faktisk god til det, vil jeg sige. Det her koncept med open mic, er det så også en invitation til alle, der har en humorist i maven til at komme og vise, hvad de kan? Altså, du tænker på komikere, som gerne vil, eller andre, som gerne vil prøve. Man er altid velkommen til at kontakte mig, hvis man gerne vil på scenen. Det kan godt være svært sådan at komme ind i niveau, fordi der er mange ombudet og så videre der, men jeg synes da helt klart, at lige kontakt mig eller sådan et eller andet, så skal jeg nok sende folk videre til det sted, hvor vi booker. Ja, fordi det er vel det, som booker dig desværre, det der med, altså balancen mellem at have noget ukendt, noget helt frisk, noget sprødt, noget ingen har hørt før, men så også have nogle crowd pleasers, ikke? Jo, altså det er jo, altså vi skal jo sørge for, at det bliver et godt show, og det er også derfor, at man typisk ansætter en vært, som får løn for det, som laver noget godt materiale, så vi andre kan øve os. Og det er det, konceptet i open mic er. Og det er altså nu her på næste onsdag, det er den 22. maj. Det er Frederiksgade på det, der hedder Eventfabrikken. Og det er også inde på eventfabrikken.com, at man kan se meget mere og jo bestille billetter. Præcis. Og skal vi ringe med klokken for den sidste gang? Skal vi gøre det? Yes. Okay, så har jeg hørt, at bandet The Weeknd er gået hen og blevet kedelig. Der er simpelthen gået hverdag i den. Nå, ved du, hvordan man husker sin kones fødselsdag? Nej. Prøv at glemme den bare en enkelt gang. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.